Kære alle sammen, bogensere, nordfynboere, besøgende og turister, store og små. Velkommen til Bogense, og rigtig hjertelig velkommen til Rosenfestival 2015. Jeg har glædet mig rigtig meget til dagen i dag, ja til hele weekenden. For Rosenfest er efterhånden så stadfæstet her på Nordfyn, at alle ved, hvad den første weekend i august er. Det er der Rosenfestival. Rosenfestivalen er jo en rigtig stor tilbagevendende begivenhed, der for alvor markerer, og navnligt i år, navnligt i dag, at nu er sommeren endelig kommet. Landet her på Nordfyn, lad den blive et par måneder endnu. I år er det jo 9. gang, at vi fejrer roserne, og sikke en udvikling, der har været siden det hele startede. Foreningen, der står bag Rosenfestivalen, satte sig i sin tid for at sætte roser og Nordfyn på landkortet, og jeg skal love for, at det lykkes. Det seneste år har I præsteret langt over 10.000 besøgende i løbet af dagene. Det synes jeg fortjener rigtig stor ros, for det betyder jo, at Rosenfestivalen er noget, at folk ser frem til, glæder sig til, og ikke mindst glæder sig til at komme tilbage og opleve året efter. Rosenfestivalen er bare en glædelig begivenhed for mange, for butikker, bogensere, og byen nyder godt af de mange besøgende, der kommer til byen. Der er gang i handlen, i butikkerne, der er overnattende gæster, og der er gang i restauranterne. De besøgende får en oplevelse, og nogle får forhåbentlig også øjnene op for, hvad vi kan her på Nordfyn. Der er kort sagt liv i byen. Bogense forvandles for en kort stund til rosernes hovedstad. Og det er jo roserne, der er de helt store stjerner i denne weekend. På Nordfyn produceres over 70% af de danske haveroser, og det er jo hele idégrundlaget bag Rosenfestivalen. Og netop i år har vi fornøjelsen af den hidtil største blomsterdekoration, som måler hele 6x3 meter. Det håber jeg rigtig, at mange af jer får mulighed for at opleve, for den er utrolig smukt lavet, og der er lagt rigtig meget umage i den. Her på Rådhuset udstiller Humlemagasinet deres flotte spisestel, og i Rådhussalen udstiller Poul Sylvestersen sine ekstravagante kjoler. For de kreative er der blomsterbinding og kunst i byen. Der er guidede ture i rosenmarkerne og til planteskoler. Og på torvet står fødevaremarkedet Smagen af Nordfyn klar med en masse lækre fynske specialiteter, og der sælges selvfølgelig også de smukke roser i weekendens anledning. Et så stort arrangement som Rosenfestivalen kræver rigtig lang tids planlægning og knofedt. Så tusind tak for jeres utrættelige indsats endnu en gang. Foreningen har i år skabt en smuk festival, der fejrer rosen, men som end også fejrer Nordfyn. Er der en gang hjertelig velkommen til Rosenfestival 2015.